Du sagde, Alex, jeg kan lide den måde, du er lige på, baby. Din følelser runger rent i hvert et ord. Den er værdig kvalitet. Men Jesus Kristus, Alex, det er som om du sidder til skriftestol, når du snakker. Men hvad har du egentlig at tilstå? Det er ikke bare hudløs ærlighed. Når du har talt, har du ikke noget muskelfiber tilbage. Du klæder alle dage, former kompleks kirurgi på din krop med dit sprog. Skær din krop ned til det sidste organ med dine ord. Slap af. Hvorfor så intens? Hvad er det, du leder efter? Hvad er det, som du prøver på? Og jeg svarede. Jeg prøver bare at mærke mig selv. Jeg synes, det var svært. Jeg synes, det var meget svært. Hver gang jeg tror, jeg kan mærke mig selv. Hvem jeg er, hvad jeg står for. Så næste øjeblik kan jeg blive så ængstelig. Så tvivlende. Og skal jeg ikke mærke mig selv igen. Intet i min krop er fast. Hvert øjeblik at konstruere mit skelet, og det gør naller fra job, fra uni, fra bar til fest, fra job, fra uni, fra bar til fest, dør jeg lidt. Hvert nye øjeblik en machete-kniv, i mit skrøbelige liv, jeg prøver at finde noget at holde fast i. En holdning, en mening, en værdi. Men meningen er så foranderligt, så skrøbeligt, så flygtigt. Jeg kan blive så ængstelig. Og skulle sige noget, stå ved det. Det skal komme fra mit bryst. Jeg skal sige noget, stå ved det. Det skal komme fra mit bryst. For hvad føles rigtigt? Ændrer sig hele tiden. Alt ændrer sig hele tiden. Korrumperer min krop, baby. Ja, hvert øjeblik, at kranie brydes nu, sidder jeg med dig, krænger mit hjerte ud. Shit. Fuck. Ja. Og renser mit hjerte for noget fast. Noget, der var ved. For baby, jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør. Hey. Men nu har jeg fået øje på noget utroligt, som jeg tror, jeg kan holde fast i. Et sammenhæng, jeg kan hænge min sjæl i. En mening. Hey! Halleluja, en fast mening. Og pludselig er der farver. Pludselig er det smukt det hele. Smukt det hele. Bag millioner som hængende smuldrede dele. En helt støbt mosaik. Hey! Halleluja, baby. Tænk, det var i aften, jeg fandt min mening. Tænk, det var i aften, jeg fandt min mening. Tænk, det var i aften, jeg fandt min mening. En fast mening, skål! Men lykken er lunefuld. Håbet er lunefuldt. En melankoli kvæler lykken nu. Lykken er et heroinros. Så fucking midlertidigt. Se mig finde en mening den aften. Pludselig kan jeg mærke mig selv. Og så det hele fucking crash i morgen. Tilbage til at kunne mærke mig spil igen. Tilbage til at føle mig som et skrøbeligt skelet. Et skrøbeligt samlet sæt. Lykkens naive musical som ender et fucking angstanfald. Jeg dør hele tiden. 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 Hey, jeg dør hele tiden. Oh, jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør.
Du sagde, Alexander, lad mig spørge dig, hvem er du? I mine øjne så det begynde angst anfald. Ja, du sagde, Alexander, lad mig spørge dig, hvem er du, Alexander? I mine øjne så det begynde angstanfald. Og du sagde, undskyld, Alexander, jeg kan se, hvordan det der spørgsmål aktiverer noget voldsomt i dig. Du skal forstå det ikke om intention. Jeg fornemmer bare, at du har brug for nogen at snakke med. Og jeg vil rigtig gerne snakke med dig. Og jeg kan måske godt se, at hvordan du lige virkelig de 5 minutter har snakket om, hvordan du dør hele tiden, og ikke ved, hvem du er. Så det at spørge, hvem du er, var lidt tonedøv gjorde det mig. Og jeg svarede, jeg er måske lidt tonedøvt. Og du sagde, sorry. Og jeg svarede, det er helt okay. Ærligt talt, det er helt okay. Og du svarede, eller du spurgte, er der noget andet, jeg eventuelt kan spørge om? Og jeg svarede, måske noget mere konkret. Måske noget mindre. Hvem er du som menneskeagtig? Og du sagde, noget mere konkret. Det var straks sværere. Lad mig tænke. Noget mere konkret. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Mere konkret. Jeg har det. Jeg har det. Alexander, lad mig spørge dig, hvad er din yndlingsfarve? Mine blå. Jeg elsker himlen, som er blå. Blå er mig farve. Og min sind begyndte at larme. Efter en rette respons lukkede mine øjne. Pludselig så jeg direkte ned i min krop. Og jeg begyndte at rense hver depot, hver kammer derinde, efter det mest autentiske, ærligste svar, jeg kan give dig. På det dybt alvorlige spørgsmål, jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg kan rigtig godt lide dig. Og at vælge sin yndlingsfarve, det er da nemt. Det er da chill. Ja. Nej! At vælge yndlingsfarve er ikke chill. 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 Not chill. Ikke chill. Nix chill. Nip par chill. Ikke chill. Ikke chill. Not chill. Nix chill. Ikke chill. At vælge yndlingsfarve er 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 et fucking minefelt. Der er så mange farver at vælge med. Vandfarver. For ikke at snakke om. Ikke snakke om pastel. Pastel. For når man siger noget man noget om, hvem man er. Ja, når man siger man noget om, hvem man er. Så når jeg siger min yndlingsfarve, siger jeg noget om, hvem jeg er. Og det er helt vildt angstprovokerende. Der er så mange valg. Hvem er jeg i farve? Jeg kunne sige gul. Og så vil jeg fremstå som en ivrig optimist. Jeg kunne sige blå, det er sådan melankolsk nogen. Det modsatte af gul. Jeg kunne sige grøn, naturmenneske, glad for træer, lilla. Og så er jeg glad for ting, som er lille af. Der er så mange valg. Hvem er jeg i farve? Grøn. Din yndlingsfarve er grøn. Det var skjorten. Det var en grøn skjort, så jeg sagde, det var helt der, lige forstår.
brunagtig og lidt lysere brun. Du kan ikke helt bestemme. Ja. Sort. Der er så mange valg. Hvem er jeg for? Men gul, grøn, lille blå, så simpelt og banalt. Hvis jeg svarede det, ville vi ikke usofistikeret, og vi ikke rigtig lyttede og respekterede dit spørgsmål. Jeg skal svare noget mere specifikt. Måske røstrød. Mere specifikt. Vintagebil røstrød. Mere specifikt. Italiensk vintagebil røstrød. Mere specifikt. Okay. 1970 italiensk vintagebil røstrød. Men selv noget så unikt kan ikke mærkes i brystet. Det føles ikke rigtigt. Der er så mange valg. Hvem er jeg for? Hvad? Men selv hvis 1970'er italiensk vintagebil røstrød føltes rigtigt, og du sagde den farve, og jeg sagde den farve var mig farve, så næste øjeblik vil ikke føles rigtigt igen. Nu er det for sent, for nu tænker du, at 1970'er italiensk vintagebil røstrød er mig farve. Nu kommer jeg til at skuffe dig. Jeg kommer til at skuffe dig. Og du kommer til at misforstå mig, når jeg ikke kan leve op til dit billede af mig, som er en, hvis yndlingsfarve er 1970'er italiensk vintagebil røstrød. Leg, la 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 leg. La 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 leg. La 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 leg. La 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 leg. La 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 la. Wow, dreng ud på leg. Hvis jeg spiller røstrød bag. Der er så mange valg. Hvem er jeg farve? 2, 3, 4, hvem er jeg i bog? Hvem er jeg i filmer? Hvem er jeg nu? Hvem er jeg nu? Der er så mange valg. Det er så svært at snakke. Og det er bare, at man ikke kan mærke sig selv. Der er intet føles rigtigt. Så kan jeg sige en ting. Og så må sige det næste øjeblik. Jeg er suterræn. Jeg er suterræn. Der er så mange valg. Det er nemmere ikke at sige noget. Jeg kan rigtig godt lide dig. Og jeg vidste, der var et svar, jeg kunne give dig. Hvis jeg siger noget, kommer til at skuffe dig. Så jeg vælger ikke at sige noget. Og du siger, Alexander, det er bare en fucking farve. Men det er ikke bare en farve. Not chill, nicht chill, det er ikke bare en farve. Not chill, det repræsenterer mig meget større. Et begyndende angstanfald. Har I nogen af jer prøvet at have et angstanfald? Ja. Okay, ja. Hvis I gør, så ved I, at det lyder nogenlunde sådan her. Jeg vil gerne spille Schuberts angstsonate for sav nummer 7. Ja.
Kender I det? Når man møder nogen, man kender, og man kender dem, fordi man har mødt hinanden før. Et sted, hvor man møder folk. For eksempel et dansearrangement eller naturhistorisk museum. Og nu møder man hinanden igen. Et sted, hvor man møder folk. For eksempel jagtvej. Ja, jagtvej. Så man går på jagtvej. Det gør, man går. Og så får man får øje på hinanden. Og de siger hej. Og man svarer hej 2 gange. For det første hej, man siger, er et meget lavmælt hej. Så de kan ikke høre det hej. Så siger man så hej igen. Og det er et højere hej, så det hej kan de så godt høre. Og de 2 hejer ser nogen sådan her ud. Hej! Og det gør man, fordi man er akavet. Og så krammer man. Ja, det gør man krammer. Det gør man krammer. Og de siger tak for sidst. Og man svarer ligeledes tak for sidst til dem. Og det svarer man, fordi man er akavet. Og så snakker de om ting, de laver. Og de laver mange ting. Og de laver de her ting flere gange om ugen. Og når de snakker om ting, som man fornemmer, at de godt kan lide, så lytter man med det her ansigt. Ja. Når de snakker om en ting, som man fornemmer, de ikke kan lide, så lytter man med det her ansigt. Men hvis man ligesom er i tvivl om, de snakker om en ting, de godt kan lide, eller snakker om en ting, de ikke kan lide, så blander man med det her ansigt, med det her ansigt, og så får man det her ansigt. Det gør man. Det gør man. Men kender I så også det, når man midt i samtalen mister total fornemmelse for, hvordan man ser ud i ansigtet, og man tænker, jeg kunne se fuldstændig sindssyg ud i nu, jeg kunne se fuldstændig normal ud i nu, eller sindssyg, jeg har ingen anelse. Og så begynder man, mens de snakker, at lave alle mulige underlige ansigter. På jagt efter sit lytteansigt. Og man lægger hånden alle mulige steder, for at se normalt ud. Men det ser ikke normalt ud. Det gør det jo ikke, så man bliver ved. Begge hænder på jagt efter sit lytteansigt. Eller om ikke andet. Det lytteansigt, som man tænker. Det lytteansigt, man tænker. De tænker, man har. Men intet føles rigtigt, så man bliver ved. Til det pludselig går op for en. At de er stoppet med at snakke. Og nu har de bare kigget på en, jeg ved ikke hvor lang tid. Hvis man har stået sådan her. Og set fuldstændig sindssyg ud. Eller normal ud. Jeg ved det ikke. Indtil pludselig. Så spørger de. Hvordan man har det? Ah. Og kender I det? Når man føler, at det ærligste svar på det spørgsmål, det er at svare, tja, jo. Jeg har det meget sådan, du ved, sådan, jeg har det meget sådan, du ved, meget sådan. Man kan ikke sige, når folk spørger, hvordan man har det, man skal svare på en måde, som der giver mening, med sætninger og ord, men hvis der er noget, der ikke er mening, så er det min krop derinde, der bedst kan beskrives som en flydende angstpunch. Er en masse ting, jeg ikke sådan rigtig forstår, eller sådan har adgang til i øvrigt. Så det kan være så svært at snakke, svært at sige noget som helst. Når jeg føler, at hver gang jeg siger noget, så lyver jeg. Når jeg tvinger, hvad der sker herinde, ind i en forståelig fast form, den ikke har. For hvad der sker herinde, den giver ikke mening.
Den underlige monster morfen og flydende. Noget føles rigtigt, føles det ikke rigtigt igen. Og det kan bedst beskrive sådan her. Men jeg skylder fuck ikke give mening. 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 Jeg skylder folk have noget, der er nogle værdier, noget, der er mig-agtigt. Det går igen i alt det, jeg siger og gør. Så jeg kan være til et dansearrangement. Og nogen kan spørge mig, hvad min yndlingsfarve er, og jeg kan svare 1970 Asians Vintage Bil røstrød, så jeg kan gå videre til Naturhistorisk Museum. Nogen kan stille mig samme spørgsmål, og jeg kan svare samme farve. Jeg skylder folk ikke give mening. Jeg skylder folk ikke mening. Jeg skylder folk at have noget, der går igen, når jeg bevæger mig gennem livet fra derhjemme, i skole, i toget, 7-Eleven, i skole, fra bar, til bar, til bar, til bar, til sted, hvor folk kysser, til sted, hvor folk danser, fra bar, til bar, til bar, til bar, til en butik, til bar, til bar, til en anden butik, til bar, til bar, til bar, til bar, en lille bar, til bar, en stor bar, til bar, til bar, til bar. Jeg skylder folk ikke mening. Jeg skylder folk ikke mening. Jeg skylder folk ikke mening. Jeg skylder folk ligesom have noget, der går igen. Også hermed være tilregnelig for det. Hvordan kan ellers være sådan en ven, sagde, eller sådan, hvis ikke jeg er en fast person, hvordan kan jeg så være nogen for nogen? Hvis det ikke er mening. For det er det, man skal. Det er det, man skal. Man skal sige ting, sige noget. Man skal gøre ting, gøre noget. Man skal være nogen lige nu. Være nogen lige nu. Man skal sige ting, sige noget. Gør ting, gøre noget. Man skal være nogen lige nu. Være nogen lige nu. Man skal sige ting, sige noget. Gør ting, gøre noget. Være ting, noget. Være ting, være nogen. Hele tiden. Men i min krop mærker jeg ikke en skid inde i mig. Hvilken mig inde i min krop. Hvilken krop. Ja, hvordan kan jeg være en fast person? Hvordan kan jeg være, og hvis jeg ikke er en fast person, hvordan kan jeg så være nogen for nogen, når jeg er så skrøbelig, utilregnelig, ikke fast, når jeg er et hologram? Hologram. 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 Så nu øver jeg mig i strubesang, så jeg kan mærke min krop skråler og skråler til det bløder i mit talebånd. Skridt til mine organer ikke bare føles som noget, der tales om, noget, der eksisterer. Min krop eksisterer vel. Øver mig i strubesang, så jeg kan mærke min krop skråler til det bløder i mit talebånd. Skridt til mine organer ikke bare føles som noget, der tales om, noget, der eksisterer. Min krop eksisterer vel. Øver mig i strubesang, så jeg kan mærke min krop skråler til det bløder i mit talebånd. Skridt til mine organer ikke bare føles som noget, der tales om, noget, der eksisterer. Min krop eksisterer vel. Sig ting, sig noget. Gør ting, gør noget. Vær nogen lige nu. Vær nogen lige nu. Og sig ting, sig noget. Gør ting, gør noget. Vær nogen lige nu. Vær det svært at sige ting, sig noget. Gør ting, gør noget. Når alting det skifter det. Alting det skifter derhjemme i toget 7-Eleven i skole fra bar til bar til bar til bar. Så mange situationer, så mange situationer. Situationer, kæmpe stor eksplosion, kæmpe stor eksplosion. Der er lys, der er flasker, der er mennesker, flid. Der er så mange elementer blandt mig hele tiden, og de klister sig til kroppen. De forandrer min form, samtidig med de spørger, hvordan jeg har det. Det er et rimelig svært spørgsmål at svare på. Så jeg øver mig i strubesang. Mit hoved er varmt.
Mit hoved er varmt. Hovedet letter. Angst i det hele letter. Med tanker om det faste stillags i kroppen, som noget man kunne stile efter. Men efter 1000 stilhæfter indser, at det faste fundament er lige så spinkelt som sålen på stiletter. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig, så jeg giver dig et akavet smil. Jeg ved ikke, om det ser fuldstændig vanvittigt ud. Ser det fuldstændig vanvittigt ud? Sig ting, sig noget. Gør ting, gør noget. Min krop eksisterer vel. Jeg kan rigtig godt lide dig. Men jeg ved ikke, om jeg kan blive her. Du fortjener en, der er bedre end mig. Ikke sådan en ikke fast hologram som mig. Ikke fast hologram som mig. Utilregnelig hologram. Hologram, holy fuck, hologram. Holy shit, en hologram er en person, man aldrig nogensinde kan regne med. Et angst, et begyndende angstanfald. Vil I se noget sejt? Ja. Fedt. Ser I? Jeg er gennemsigtig. Det er jeg. Og det er, fordi jeg er kronisk usikker. Og det er selvfølgelig en lille smule trist. Men det er også ret fedt. For det betyder, at jeg kan vise noget sejt. Vil I sige noget sejt? Ja. Kan jeg få en uge? Kan jeg få en? Jeg gad godt se noget sejt. Nice, godt. Hej, hvad hedder du? Isolde. Vil du hjælpe mig med at vise noget sejt? Okay. Fedt, så hvis du bare kunne have hånden frem sådan her. Bare den der er fin. Ud frem sådan der. Perfekt. Sådan der, super. Rigtig godt. Lige om lidt vil jeg, Alexander, tage min hånd, og så på 3 med min hånd ryge igennem. Hvad er det nu, du hedder? Isoldes hånd. Er I klar? Ja! 1, 2, 3. Vi prøver lige igen. Vil du vise, hvis du godt bare kunne komme frem med din hånd. Perfekt. 1, 2, 3. Hej, hvad hedder du? Jen. Vil du bare komme frem med din hånd sådan her? 1, 2, 3. Du tager din hånd hen for at røre min hånd, og jeg siger, baby, baby. Du kan ikke røre min hånd, du kan ikke røre min hånd, du kan røre min hånd. Jeg er et hologram, du er det ret igennem. Jeg kan ikke være en fast person for dig, jeg kan ikke være en fast person for dig. Jeg kommer til at skuffe dig, baby, baby.
Rør min hånd. Din hånd rører direkte igennem. Så du pludselig holder min hånd. Og det er sygt nice. Hey. Klemme en hånd er vildt. At klemme en hånd er vildt for en krop, der aldrig har klemt en hånd før. At klemme en hånd er vildt. At klemme en hånd er vildt for en krop, en aldrig fast, aldrig rørbar krop. En krop, der ikke kan mærke sig selv. Men pludselig bevæger du dine fingre mod mine fingre, og jeg går i panik. Siger baby, jeg er et hologram. Din finger rører direkte igennem. Hvis du prøver at holde mine fingre, du kan ikke holde mine fingre. Prøv at holde mine fingre. Du prøver at holde mine fingre. Og pludselig holder du min finger. What? Mærk, du holder min finger. Hvad? Mærk, du holder min finger. Wow, mærk, du holder. What? Min finger. Din finger rører ikke igennem. Jeg er ikke et hologram. Jeg er fast for mig. Du nusser mig med din tommelfinger, og jeg kan mærke det på min håndflade. Så længe har jeg været så angst for foranderligheder. Det har sat sig i min krop, gjort evigt skiftende og skrøbelig, indtil pludselig tager jeg form for dig. Tager jeg form for dig. Tager jeg form for holy fuck, holy shit. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for holy fuck, holy shit. Jeg tager form for dig. Klemme en hånd er vildt. At klemme en hånd er vildt for en krop, der ikke kan mærke sig selv. Jeg tror, jeg kan mærke mig selv. Vi holder hinandens hænder, vi klemmer hinandens hænder, og det er så rart
Det er så rart. Det er så rart. Det er så rart. Det er så rart. Det er så fedt. Danmark, det er så rart. Det er så rart. Det er så rart. Det er så rart. Smeichel er så fedt. Det er så rart. Det er så rart. Det er så fedt. Og jeg tænker på, hvordan jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg kan rigtig godt lide dig. Nej. Jeg tror, jeg mærker følelser. På vej. Men det er bizart. Jeg mærker noget helt vildt rart. Jeg mærker noget i min krop. Holy fuck, har jeg en krop? Det er bizart. Jeg mærker noget helt vildt rart. Jeg mærker noget ind i mig. What? Har jeg et mig? Jeg mærker måske følelser. Men det må jeg jo ikke. For følelser, de er flydende. Så følelser, de er onde. Ja, det har mit hoved altid sagt. Ja, det har mit hoved altid sagt. Ja, mit hoved har altid sagt. Ikke giv efter for følelserne. Følelserne er dumme. Ikke giv efter for følelserne. Følelserne er onde. Og ikke giv efter for følelserne. Følelserne er dumme. Ha! Ikke giv efter for følelserne. Følelserne er onde. Men det er bizarre. Jeg mærker noget helt vildt rart. Jeg mærker en helt vild kraft, der lægger æg ind i mig og klikker. Det føles utroligt farligt. Men det føles også ret naturligt. Det føles også ret dejligt. Dejligt. Dejligt, dejligt, dejligt. Dejligt, dejligt, yeah. Dejligt, dejligt, yeah. Men ikke giv efter for følelserne. Følelserne er dumme. Ikke giv efter for følelserne. Der følelserne er onde. Ikke giv efter for følelserne. Følelserne er dumme. Ikke giv efter for følelserne. Følelserne er onde. Det er en dunkel kraft. Det er en dum ting. Du er en dum pap, hvis du tror, de vil skåne dig for smerte. Så kommer du til at lære det på en helt vildt hård måde. Følelser er så flydende. Du mister al kontrol. Og du kommer til at skuffe. Du kommer til at skuffe, Alexander. Men det føles så dejligt. Dejligt, dejligt, dejligt. Dejligt, dejligt, yeah! Dejligt, dejligt, yeah! Hurra! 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 Gong! Hurra! Klask! I følelserne rammer direkte i smasken, når det gør naller. Au, au. Men naller på en måde, der kalder på noget stort end i jer. Jeg er på noget stort end i jer. Jeg er på noget stort end i jer. Jeg er på noget stort end i. Men ikke giv efter for følelserne. Giv efter for følelserne. Ikke giv efter for følelserne. Giv efter for følelserne. Ikke giv efter for følelserne. Ikke giv gør det. Jo, gør det. Ikke giv efter for følelserne. Giv efter for følelserne. Ikke giv efter for følelserne. Nej. Giv efter for følelserne. Jo. Ikke giv efter for følelserne. Giv efter følelserne. Ikke efter følelserne. Giv efter for følelserne. Det var da mærkeligt. Fysisk taler! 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 Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater.
Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater. Fysisk teater. Jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg kan så godt lide dig. Så godt. Så godt. Men jeg kan jo ikke blive her. Følelserne er for flydende for mig. Og den flydende form er for hård for mig. Jeg kan ikke være en fast person for dig. Jeg har skuffet dig. Undskyld. Et angstanfald. Du sagde, Alex, jeg kan lide den måde, du ødelægger alting på. Ah! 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 For helvede, det hele, det gør ondt. Og for helvede, alting gør ondt. Jeg opgav min faste form og flød ind i alting, men alting bærer på en sår, så nu mærker jeg en hel masse sår. Jeg var så naiv at tro, at symbiose var harmonisk og popsangslet. Det splittende og forsonende på samme tid, det er kaotisk og fucking forvirrende og evigt formskiftende. Og jeg er meget mere forvirret end før. Jeg er meget mere ængstelig end før. Det er som på jorden, det er som på jorden. Jeg har skuffet dig, og det er altså min skyld. Ja, det er altså min skyld, men jeg prøvede bare at være et menneske. Et formfuldt menneske. For helvede, at tale gør ondt. For helvede, sproget gør ondt. Så uanset hvilken kombination af ord og bogstaver jeg vælger, vil det være sprækker i mine sætninger med betydninger og sider af mig, som jeg aldrig vil kunne forstå. Det er så svært at sige ting, som passer til hvem jeg er. Hvem jeg er ændrer sig hele tiden, så hvad skal jeg gøre, når jeg siger en ting, og så næste øjeblik føles det ikke rigtigt igen.
Hvordan kan jeg så være nogen for nogen? Hvordan kan jeg så være en ven? Og jeg er meget mere forvirret end før. Jeg er meget mere ængstelig end før. Det er alt sammen på jorden, Jeg har skuffet dig, og det er alt sammen min skyld. Ja, det er alt sammen min skyld. Men jeg prøvede bare. Hvad er den menneske? Et talende menneske. Sådan en, der siger ting. For helvede. At føle gør ondt. For helvede. Følelser, de gør ondt. Følelser kan være fuldstændig voldsomme. Det kan være alt omsluttende med os, alt opædende. Det kan gøre alting smukt med os, alting ægel. Følelser, der er ikke noget, der føles mere ægte. Men det er også pisse nøjeren. Og jeg er meget forvirret end før. Jeg er meget mere ængstelig end før. Det er altså på jorden, Jeg har skuffet dig, og det er altså min skyld. Ja, det er altså min skyld. Jeg prøvede bare. Jeg prøvede bare at være et menneske. Et følende menneske. Og for helvede, at leve det gør ondt. Og for helvede, at leve det gør ondt. Men jeg prøvede bare. Jimi Hendrix. Jeg prøvede bare at være et menneske, talende menneske, forfulde menneske, tilstrækkende menneske, tilfærdigt menneske, følende menneske, sårbart menneske, lækkert menneske, attraktivt menneske, nysgerrigt menneske, fysisk menneske, gående menneske. Du ved sådan et godt, næste kærligt, du ved godt, et godt menneske. Men det er sådan en underlig størrelse og for helvede. Det hele, det gør ondt. Jeg sagde, Alex, jeg kan lide den måde, du er ærlig på, baby. Og ved du hvad, Alexander? Alt det, du siger, tror sgu, jeg har det på samme måde. Alexander, vi dør alle sammen hele tiden. Sikke et skrøbeligt liv. Alt er så relativt. Alt skifter. Og så knogler støbt i en usikkerhed. Støbt i et slørbillede, der evigt skifter. Og hver øjeblik er en lille død. Og en konstante død kan derfor så svært at mærke efter. Men der lever stadigvæk en grund til livet. Selv i det flygtige øjeblik må du sige det med dit bryst. Mærk efter. Og så sige det med dit bryst. Jeg ved det sammen med dig ud i det. I angsten, i foranligheden. I død som er hele tiden blandt tanker og værdier og sociale koder. Den er så hele tiden. Alt den er så hele tiden, baby. Og hver øjeblik er en lille død, baby. Au for helvede. Det er et vilkår for os, at vi kan lille død. For os alt er det forårsager voldsom smerte. Se, angsten tager færdigt. Det er hårdt, jeg prøver at leve på trods, men så svært at stå oprejst. Der er ikke eneste bestanddel af min krop, den er fast. Men det er okay, fair nok. Jeg har brug for en lykkelig sætning. Vi har brug for en lykkelig fast sætning. Det er okay, fair nok. Er vi sammen om det?
At vi kan leve på trods af angsten og forandeligheden og dødsomhed hele tiden. Kan tage fat her og mærke noget mig på trods af angsten og forandeligheden og dødsomhed hele tiden. Jeg er fat her med at tage noget mig, tage fat her i angsten, tage fat her i forandeligheden, tage fat i dødsomhed hele tiden og se noget med mig, mærk noget med mit bryst. Se noget med mit bryst. Jeg dør hele tiden. Vi dør hele tiden. Vi gjorde det. Vi er ved slutningen. Vi er ved slutningen. Jeg gjorde det. Vi gjorde det. Jeg er her. Stadig. I er stadig. Tusind tak, fordi jeg er stadig. Ved du hvad? Det skal fejres. Vi fortjener en forløsning. I ved sådan en grand finale. Forstår I? Sådan en med fyrværkeri og musik og masse lys. En hel masse lys. En masse lys. Ja, lige præcis. Det var lige præcis det, jeg tænkte. En masse lys. Lige præcis det. Mange lys. Lige præcis det, jeg tænkte, da jeg tænkte, at jeg skulle have et kæmpe show. Det skulle alt sammen vises fra en lille, billig lampe. Det var alt, hele vejen igennem det, jeg havde tænkt. Det er gået som planen. Og så skulle det bare være... der er en mikrofon. Skal vi have vores forløsning? Ja. Jeg er klar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning. Hvorfor føler jeg mig ikke forløst? Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning. Hvorfor føler jeg mig ikke forløst overhovedet? Vi skal tilbage til starten. Tilbage til bodegabordet. Alex, jeg kan lide den måde, du er lige på, baby. Men Jesus Kristus, Alex, hvorfor så intens? Hvorfor så udmattelig intens? Hvad er det, du leder efter? Jeg prøver at mærke mig selv. Jeg prøver at mærke en mening, men jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Jeg dør hele tiden. Au, for helvede. Au, for helvede. Hvordan kan jeg være et menneske? Et talefulde, formfulde menneske. Når intet føles fast. Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning. Hvorfor føler jeg mig ikke forløst? Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning. Hvorfor føler jeg mig ikke forløst overhovedet? Ja. Yeah. Der er så mange valg. Hvem er jeg i farve? Hvem er jeg i bog? Hvem er jeg i filmer? Hvem er jeg nu? Hvem er jeg nu?
Det er så svært at sige ting og sige noget hele tiden. For i min krop mærker jeg ikke en skid inde i mig. Hvilket mig inde i min krop. Hvilken krop, så jeg øver mig i strobesang. Men jeg er stadig et hologram. Til jeg tager form for dig. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for holy fuck, holy shit. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for dig. Jeg tager form for hvert nye øjeblik. Tager jeg form for dig, baby. At klemme en hånd er vildt. At klemme en hånd er vildt for en krop, der ikke kan mærke sig selv. Men du mærker, jeg har følelserne på vej, men ikke efter for følelserne. Følelserne er dumme. Jeg er ikke efter for følelserne. Følelserne er onde. Jeg er ikke efter. Giv efter. Ikke efter. Giv efter nu. Nej. Så jeg giver efter for følelserne. Men de er så flydende. Og jeg mister al kontrol. Og det hele falder sammen. Og jeg skuffer dig. Men jeg prøvede bare at være et menneske. Et talefuld, et godt menneske. Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning, selvom jeg ikke føler mig helt forløst. Den store forløsning nu. Den store forløsning nu. Den store forløsning, selvom jeg ikke føler mig helt forløst overhovedet. Tilgiv verden, for den ikke giver mening. Og hylde verden, for den ikke giver mening. Fuck, hvor fedt, at den ikke giver mening. For mening er cringe, mening er sygt akavet. Tilgiv verden, for den ikke giver mening. Og hylde verden, for den ikke giver mening. Fuck, hvor fedt, at den ikke giver mening. For mening er cringe, mening er sygt akavet. La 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 la. Jeg dør hele tiden, jeg dør hele tiden, baby. Det er et vilkår for os alle, og det kan lille død for os alle, og det forårsager voldsom smerte, men vi sammen i smerten, sammen i smerten, sammen i smerten, sammen i smerten. Nu, 2, 3. Du sagde, Alex, jeg kan lide den måde, du er lige på, baby. Tak for showet. Håber, det gav mening.
Tak skal I have.